Vi har nemlig en Lenovo mere. Nu tillader jeg mig lige at tage den op en gang, for den er, lidt mere speciel. Ja. Det her er måske til lidt mere avancerede studerende, mm-hmm. og den kan altså lidt det hele. Vi har for det første en rigtig, rigtig kraftig computer her. Ja. Det er jo en AMD-processor i, det er som Ryzen 7, så okay. vi er altså oppe i nogle af de helt, helt kraftige computere, som kan en helt masse. Ja. Det, der er fedt ved den her, udover det rigtig lækre design og den lækre skærm, man har i forhold til hernede, så er den altså bedre på alle de tekniske punkter. Men okay. hvis man skal lave lidt lir på den, så kan den altså også vende sig om en gang. Hold nu. Og så har du altså en stor tablet, du kan vise. Ej, okay. Så hvis du står og skal fremlægge et eller andet, jamen, så har du den altså bare op her. Og selvfølgelig, når den så er taget op den her, så er der jo touchskærm på. Så du kan altså bruge den som en tablet. Gud, og så er det altså ret nemt bare lige at slå den tilbage igen, ja. Og så har den computer at fungere. Præcis som den plejer at gøre. Nej, det var smart. Så, og den slukker selv for tastaturen, når man har slået den om bagi. Ja. Så den er altså nem at bruge til igen, når man ret den. Mange forskellige ting. Hold så det er for den lidt mere seriøse studerende, måske hvis man er oppe på noget, der virkelig, virkelig skal bruges. Og så er den altså også en 14-tommers, så den vejer lidt mindre og er så nemmere at have med sig rundt. Perfekt. Ikke at have så meget i skoletasken, når man også skal have bøger og diverse andet. Lige præcis.